igen. I den her video vil jeg vise, hvordan du kan lære din kanin at hoppe. Det første, din kanin skal kunne, er at gå i sele. Når den skal gå i sele, skal den selvfølgelig også have en sele. Jeg plejer at bruge sådan en her H-sele, fordi den er meget enkel og nem at tage på. Den her er til en snor. Man kan også bruge sådan en her sele. Den er ikke så god til hop, men den er god om vinteren, fordi den varmer. Man skal også bruge en rigtig snor, som er nem at åbne og lukke. Det er også meget vigtigt, at den er lang. 2-3 meter vil være godt. De første på træningen kan du bare lægge nogle bumme eller pinde på jorden, så kaninen kan lære at hoppe over og løbe hurtigt igennem det, sådan så den kan vide, hvad det er, den skal. Du skal helst ikke træne mere end 10 minutter, ellers kan kaninen blive stresset og miste lysten, og det vil man helst ikke have. Efter et par træninger kan du begynde at finde rigtige spring frem, så den kan hoppe over noget, cirka sådan 5 cm. Det må du heller ikke træne for lang tid, så bliver den jo stresset. For hver træning, der går, kan du sætte springene højere og højere op, så kaninen lærer at springe højere og højere. De fleste kaniner kan lære at springe højt. Det kommer også selvfølgelig an på, hvilken kanin du har. Men det går rigtig godt for Tallulah. Husk også altid at rose kaninen. Når du skal lære din kanin at hoppe gennem en bane, skal man bare have flere spring, man stiller op. Jeg har valgt at lave en lige bane, fordi det er lidt nemmere. Men man kan også lave noget, der hedder en kroget bane, som er, hvor springene er sådan lidt mere forskudt, ligesom på en hestebane. Det er lidt svært for kaninen, fordi den skal styres rundt. Så derfor vælger jeg at lave sådan en her bane nu, hvor det er til for nybegyndere. Der er ikke rigtig nogen regler for, hvordan springene skal stille til højde. Men der skal helst være en vis afstand imellem, fordi kaninen skal have rigtig tilløb. Ellers kan den ikke hoppe over. Det kan tage noget tid at træne den, så den løber hurtigt igennem banen, men det skal nok gå. Til sidst skal kaninerne blive så gode, at de kan hoppe så højt, ligesom Tallulah her, som hopper over 53 cm. Når kaninerne er så gode og så videre, kan de komme til kaninopkonkurrencer, og det kan man glæde sig over, for der er en masse rundt omkring i landet, hvor man kan tage sin kanin med. Jeg vil bare sige tusind tak, fordi I så med, og jeg håber, at jer og jeres kanin får rigtig meget glæde af den her video. Hej hej!